Hej alle sammen. I dag vil jeg vise alle ting med Stitch, jeg har, inkluderet det her sæt. Så jeg finder lige. Så fandt jeg tingene frem. I kan ikke se dem lige nu, men det er fordi, de ligger heromme bag ved mig. Så skal vi bare starte med første ting. Første ting er det her ros, jeg har. Det er jeg også rigtig glad for. Det fik jeg til jul. Det er jeg virkelig glad for. Altså, jeg elsker det her. Det er fordi mig og min kusine, vi fik matchende. Så hvis I tjekker Lærke Drakmans kanal ud, så har hun helt sikkert også det her. Jeg ved ikke, om hun stadigvæk har det, men jeg ved, hun har i hvert fald haft det. Nå ja, og så har jeg det her sæt. Og så har jeg den her bamse, som jeg også er sygt glad for. Den fik jeg i... Jeg fik den i Aarhus i Bruns Galleri inde i Fætter BR. Og jeg elsker den. Den er sådan, den har det lille frø, men det var sygt ærgerligt, fordi så da jeg kom hjem med den, så fandt vi så ud af, at ja, kan I se, den var gået lidt op der i syning med frøen. Men jeg sagde bare, at det var altså okay, og så videre. Og så har jeg den her taske, som min mormor har købt til mig nede i Malaga. Og jeg er seriøst glad for den. Jeg elsker den. Så der er en Stitch her på forsiden, og så kan du åbne den. Jeg bruger den mest bare til min telefon. Og så er der sådan en masse... Så er der sådan en masse små Stitch lige der. Jeg ved ikke, om man kan se dem, men det er der altså. Og så har jeg en lille her figur, som der står, det er en figur, som der fisker. Det er Stitch, der fisker. Og så har jeg den her bog. Det er sådan, hvor der er klistermærker, og så kan man tegne. Og så har jeg den her nøglering, som jeg også er sygt glad for. Det er Stitch, der surfer. Og så har jeg denne her sygt seje bog. Det er sådan, så du kan åbne den, og så er der sådan farver i, som der faktisk virker. Og så har jeg det her billede, som min mor har lavet til mig. Så det var alt for det her video. Vi ses igen i næste video.